har spurgt mig om før, hvem har fået den vanvittige ting. Og det vil jeg så gerne sige, at det er faktisk mig, der har fået den idé. Jeg gerne vil male på et eller andet stykke gade, fordi det har jeg egentlig drømt om i nogle år. Og nu blev så lejligheden, den var der lige, når det var Grænsted Festuge, og så var det jo oplagt at lave en festuge. Og så i lørdags, så kørte jeg over ud, og så gik jeg over og rullede med hvid maling hele det her stykke. Og folk de kørte langsomt forbi. Hver elev har fået sådan et felt, hvor de skulle lave mønster. Og de skulle selv opfinde, og det har de gjort. Så det er 4. og 5. klasse inden for Vesterskole. Som ikke lige nu vrider sig af misundelse, og alle børn skulle i virkeligheden have sådan en cykelvej, tænker jeg. Musik- og Kulturskolen de har altså givet hele byen en gave med den her festår. Og jeg er ved at ravne stolthed over at være kulturkonsulent i sådan en kommune her. Men hvis jeg er stolt, så er det selvfølgelig valgt ved siden af de børn, der er, som har prøvet at være med til at lave sådan noget. Som ikke bare regner væk i morgen, men som får lov til at blive. Og den skal blive her og bo på Fælledvej, lige til den bliver til et minde på et tidspunkt. Musik- og Kulturskolen har med det her street art åbnet vores allesammens øjne for det skæve og det smukke, og vist os, hvad børnekulturens kræfter kan skabe. Og så er det